Det er så Christian Steffensen her for hold 13 på Sale. Og jeg vil gerne vise, hvordan man laver en periferivinkel og en centervinkel, og vise forhold, hvilke forhold de har i forhold til hinanden. Vi skal starte med at lave en vinkel. Laver vi her. Bum. Og laver den bare sådan her. Så heroppe, så skal vi så have nogle punkter. Her. Skal have nogle punkter. Bare sætte nogle punkter. Her. Her. Og så bare sige her. Nu skal jeg fatte nogle linjestykker for først at kunne lave periferivinklen, som vi har. Her. Her. Det heroppe, det er så periferivinklen. Og hernede, der har vi så centervinklen, hvor vi trækker her fra C ind til A, og fra I op til A. Nu vil det selvfølgelig være passende at sætte nogle grader på her, på vinklerne. Så hvis vi lige markerer her, markerer dem lige top. Og vi skal selvfølgelig også have hernede på centervinklen. Og det spiller varmt. Lige meget hvad jeg gør nu, så vil centervinklen være dobbelt så stor som periferivinklen. Og det er lige meget om jeg trækker herover, om jeg trækker herover, vil selvfølgelig op og trykke flyt herop. Det er lige meget hvad det er. Vi ser når jeg flytter herop. Forholdet er, at den hele tiden er dobbelt så stor centervinkel som periferivinklen. Og vi kan også prøve at trække herop. Og selvfølgelig, hvis jeg trækker herop, så er det stadigvæk samme antal grader. Det jeg så kan gøre nu, det er, at jeg lige vil omdøbe her. Og jeg omdøber til bare til A. Hernede med B omdøber jeg til B. Super. Og det jeg så kan gøre nu heroppe i input, for at vise forholdet, hvad de har til hinanden, der kan jeg så sige B minus A. Og hernede, den viser så, at den har det samme som periferivinklen. Det vil så sige, at lige meget hvad jeg gør, her, når jeg trækker, så viser den præcis det samme som periferivinklen. Og dermed sige, at centervinklen er dobbelt så stor som periferivinklen.